Og vi vender næsen hjemad. I denne uge fratræder den daglige leder af Bazar Vest, det multietniske shoppingcenter i Gellerup uden for Aarhus, Jørgen Skov. Han har i de seneste 5 år forsøgt at få bazaren til at fungere, og nu må han give op. Det gør han med en offentlig kritik af den kultur, som han i de seneste 5 år har forsøgt at finde ud af. 3 kilo æbler til 25 kroner. Værsgo. Normalt tiltrækker Bazar Vest i Gellerupparken 30.000 handlende om ugen. De kommer for at få en bid af Mellemøsten. Men de seneste måneder er der blevet stille, og de erhvervsdrivende og den daglige ledelse har været i offentlig konflikt. Butikkerne mener ikke, at de bliver taget seriøst. I kølvandet på den stigende utilfredshed har den daglige leder gennem 5 år, Jørgen Skov, nu valgt at forlade posten. Han føler sig slidt, både fysisk og psykisk. I en artikel i Jyllandsposten beskriver Jørgen Skov arbejdsforholdene i bazaren. Han oplever Bazar Vest og Gellerup som parallelsamfund styret af lokale klaner, hvor man helst undgår at involvere politiet. Han beretter også om en kultur, hvor det er tegn på styrke, hvis man har forbindelser til Hizbollah i Libanon. Jørgen Skov mener ikke, at kriminaliteten nødvendigvis foregår i bazaren, men han oplever, at det er her, de unge indvandrerdrenge mødes og finder et fællesskab ofte omkring kriminalitet. Og så velkommen til dig, Jørgen Skov, som vi lige har set i fjernsynet. Tak. Tak fordi du er her. Nu har vi allerede fortalt, at du har holdt op efter 5 år i Bazar Vest. Lad os høre det fra dig selv. Hvorfor har du sagt op? Der er selvfølgelig mange ting, der spiller ind, men 5 år var nok. Det var et spændende job, meget rige, meget ting, man lærer. Men 5 år var lige pludselig, der sætter man grænsen. Hvorfor? Jamen det er fordi, det er så krævende at være i daglig forhandling, i en daglig magtkamp. Både med lejren, det kan lige gå, fordi der har man kontrakter, og der er en aftale, men med omgivelserne udadtil, og så få alle de problemer, som ligger i Gellerup, de bliver overført til bazaren. Og hvad er det for problemer, du taler om? De problemer, det er jo selvfølgelig de kriminelle. Det er selvfølgelig dem, som ingen arbejder har, ingen fremtid har, som lever i en tilværelse, som er så afstumpet, som man har ingen steder at være, og de eneste steder, hvor de kan opholde sig, det er bazaren. Og hvordan influerer det på dit arbejde i bazaren? Ja, det influerer på mange måder. Det influerer selvfølgelig, at lige så snart man stiller krav, hvis man ønsker noget, så skal man sige det markant hårdt, og så kan man også forvente at få en respons tilbage, som er enten trussel, eller råb, eller skrig, eller på en meget negativ måde. Du har talt om klaner. Hvad betyder det? Jamen så klaner, det er jo ganske naturligt. Det er grundstammen i de 3 klaner, der er. Det er familien. De 3 klaner i Gellerup? Der er 3 palæstinensiske klaner i Gellerup. Der er en, som er meget mere tilsluttet Hizbollah, og som har en meget fast tro, og som sørger for, at deres børn kommer i skole, sørger for, at det går godt. Så er der en, der kommer mere fra Gaza, brødreskabet, som har en moské i bazaren, og som er også troende, og der har de en skole, og de sørger også for det, at deres børn klarer sig godt. Og så er der den sidste klan, som er uden for al rækkevidde, som er afstumpet, uden etik, uden moral, uden nogen form for væremåde. Og det er noget, de har arvet. Igennem 20 år har man ladet det har man set på det, uden at man har gjort noget. Og du taler om trusler, og jeg ved, at du har oplevet, at folk bruger deres magt, altså den magt, de har på en eller anden måde, enten fysisk eller ved trusler. Er det korrekt? Jo, det gør de også over for hinanden. Altså det er og gør de også det inde på bazaren? Det er meget irakisk. Altså det er palæstinenserne, der bestemmer. Og så kommer kurderne. Og nu taler du også om det, der foregår inde i bazaren? Inde i bazaren, ja. Det er også der. Mellem de forretningsdrivende? Jamen, fordi vi afspejler jo det, der ligger ude i det ydre samfund. Vi afspejler det samme, som foregår i Gellerup. Det bliver jo selvfølgelig overført til bazaren. Men på trods af alle de der ting, så har vi jo været i stand til at skabe nogle betingelser for, at nogen har vokset i det, og de har fået selvværd, og de er ved at tage afstand fra det. Men det er en meget, meget svær proces. Og nu taler du om trusler og vold og altså ubehageligheder, som ligger uden for den måde, man normalt i Danmark plejer at, hvad skal man sige, bisætte tvister og blive enige om tingene. Ja. Det er sådan, jeg forstår dig. Det er der, at det bliver rigtig problematisk. Det er det. Altså, der er nogle måder at diskutere og forhandle på,
som ikke bare sætter sig ned om et bord og argumenterer. Det er noget, der tager lang tid, flere uger. Men du siger også, at der er trusler om vold, der er ubehageligheder, der er måder at presse folk på. At sige det på den måde. Arbejdstilsynet tror jeg ikke vil kunne forstå, hvad der foregår inde i bazaren. Fordi det er en meget stressende måde at kigge på. Men det, jeg ville hen, det var, at hvis der er tale om trusler om vold og pression og sådan noget, det er jo ulovligt i Danmark. Har du meldt de her mennesker til politiet? Nej. Hvorfor ikke? Jamen det skyldes først og fremmest, at jeg kan ikke finde nogen vidner. Så det er altid påstand mod påstand. Altså de vidner, som observerer det, de tier stille. Og det er også det, der er det største problem. Hvorfor tier de stille? Fordi det er den stærke, der bestemmer. Så de er bange? De er bange for den samme, som jeg er bange for. Der er 65 forretningsdrivende, hvis jeg husker rigtigt, i Bazar Vest. Altså folk, der har en butik inde i selve komplekset, som vi lige så før. Mange af dem kommer direkte fra kontanthjælp og skal være forretningsdrivende. Mange af dem er analfabeter, har du fortalt mig. Mange af dem har altså meget små forudsætninger for at drive en forretning. Hvis nu man overførte det her på en gruppe af etniske danskere, som skulle drive forretning, med de forhindringer og den baggrund, ville de så ikke have nøjagtigt de samme problemer? Jeg er ikke helt enig med dig, fordi at, hvis der er noget, der ligger forankret i den arabiske tradition, så er det købmandskab. Så er det at drive en butik. Det er noget, som ligger, at man handler med hinanden. Og når de kommer ind i bazaren, så skal de jo lære nogle hel masse ting om skat og fødevarekontrol og en række rettigheder for at lave en butik. Så på den måde bliver de integreret. Men det er rigtigt, der er nogen, der har meget svært ved det. Det er kun de dygtigste, der laver en stor butik og kan leve af det. Så lad os få nogle bud fra dig. Nu er du holdt op, men du hjælper jo din afløser med at finde ud af det osv., så det er jo ikke sådan, du er stået helt af eller løber skrigende eller hånende og spottende væk. Hvad skal der til for at få det til at fungere? Altså det, der skal til først og fremmest, det er, at man tager hul på den lukkethed, der er i Gellerup. De klaner lukker sig mere og mere ind over for politi, over for samfundet, og laver deres egen parallelt samfund. Og det har jeg observeret inden for de sidste 5 år. Om det skyldes den stemning, der er i samfundet. Det er klart, at nogle af de mest rabiale får opbakning, fordi at danskerne bruger deres religion, deres traditioner som prøveklud for at prøve, hvor langt man kan nå inden for ytringsfriheden, før man når ind i blasfemi og injurie. Og det bruger de meget, og der er de lukket sig over ud. De lukker ind. Og dermed er det de stærke, der får lov til at bestemme. Og hvad skal der så til? Nu siger du, at der skal åbnes op. Altså, hvad har du selv prøvet i de sidste 5 år for at få det her til at fungere? Altså, jeg prøver først at skabe job. Jeg prøver at få nogle af de unge til det. Men det, der også skal til, det er, at man skal stoppe og lave de der særregler. Man skal begynde at betragte dem som nogle fattige mennesker, som man skal hjælpe. Det er den område i Danmark. Fattige mennesker, man skal hjælpe, men du taler om kriminelle, trusler og vold. Jamen, den, som er kriminel og vold, det er jo en meget, meget, meget lille mindretal. Det mindretal er bare så markant, at de er i stand til at sætte dagsordenen. Den største flertal, dem som er troende, dem som bruger religionen til at tage afsæt i deres hverdag, de er noget helt andet. De stjæler ikke, de lyver ikke, de har en helt anden hverdag. Men de er underlagt de stærke. De bor i de samme opgange med dem. De befinder sig midt i blandt dem. Og de tør ligesom mig ikke gå direkte i konfrontation med dem. Så ganske kort til sidst. Jeg har lidt svært ved at greje det. Er du optimistisk på bazarens vegne? Ja, bazaren den skal nok overleve. Den er fin nok. Men jeg er ikke optimist for Gellerup. Det er jeg ikke. Hvis der ikke sker noget i Gellerup, som er radikalt, så går det helt galt. Jørgen Skov, tusind tak, fordi du kom her og delte dine erfaringer med os. Tak for det. Inden vi slutter, der skal jeg rette en fejl.